Jeg sover for helvede. Jamen, det er din fødselsdag. Jeg er ligeglad. Hvad fuck laver du, mand? Kom med mig. Jeg er for gay. Du skal altså vente på os andre. Fint. Jeg er tilbage. Hvad fanden har du lavet? Ude til stoffer. For helvede, altså, det har vi snakket om. Vi har været ude små børn. Okay, men vi skal altså ind og vække ham nu. Endelig. Okay, 3, 2, 1. I dag er det kast. Hold kæft. Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. Hej, det er tandhjul. Prut er simpelthen kørt galt igen.